GFT Production. Jeg har lige fået den nye equipment hjem, så nu har jeg sendt nogle idioter ud for at teste dem. Se med her. What do you actually use an utility knife to? What about disarm a bomb? How do you use a nail gun correct? Recreational drug activity. How do you not use a nail gun? Hi, buddy. Well, What did we learn today? Hvad har vi så lært i dag? Vi har lært, at min equipment er sikker, og mine 2 idioter har gjort det godt. Hold den, John. Hvad var nogle idioter, men jeg ved det. Get hyper!